For at oprette en ny Access-database skal du klikke på Start. Peg på Programmer og vælg menupunktet Microsoft Access. I dialogboksen Microsoft Access vælges alternativet Tom Database og klik på OK. I dialogboksen Ny database vælges, hvilken mappe du ønsker databasen placeret i, og hvilket navn du vil give databasen. Klik på Opret.